græsser herinde. Nu græsser herinde. Og dyrene. Der er også dyr. Der er også dyr. Kan jeg køre igen? Jeg snart kører nu. står heroppe til den brun. Og alle siger, at vi dyrene kigger. Alle dyrene. Jeg er med og en pakke til dig, far. Pakke til dig. Tak skal du have. Halløj så. Skal du ikke kaste halm ned til dyrene i stedet for? Se det halm skal dyrene have. Det er hesten. Ja, det er til hestene. Sådan. Rigtigt. Er den helt vild med det? Jeg tog der, mamma. Mamma. Hej, du er dyrene, piller. Hej, dyrene. Hej, hesten. Mere hest. Ja, du kom med. Du kommer det. Kommer nu. Kom igen. Kommer igen. Men hej Toad. Hej Toaderne. Hej Toaderne. Hej Toad. Hej Toaderne. Hej Toaderne. Hvad er der inde i togvognene? Hvad er det i den anden togvogn? En anden togvogn. En pakke. Nej, der. Hvad er det derinde? En far. Må jeg bare se. En far zebrat. Er det en zebrat? Ja. Må jeg se. En zebrat. Ja, det var en zebra. Hvad er der i den anden? En giraf. Det er der også. Nu er vi færdige med de her tog. Nu er vi færdige med de her tog. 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 Skal have en spise den. Hej, njam. Det ved jeg ikke, hvad jeg ved. Det ligger ikke der. Ja, det ligger der, der er væltet. Derovre. I siden af stolene. Nej, det ligger hen ved banegården. Hen ved banegården.
Til højre for dig. Det er banegården. Det tog ligger den, det grønne tog, du kigger efter. Ja. Ja. En orange tog. Et orange tog. Ja. Har du brugt det i dag? Nej. Så har du kigget i kassen? Har du tisset? Skal du have en tør numse?